Supra Societatem Nemo. Ingen er over fællesskabet i Brøndby IF. Men Brøndby som hold var langt over alle kollegerne i SAS-ligaen i sæsonen 2004-2005. Mesterskabet endte som det tredje mest suveræne gennem tiderne, men oplevelserne var mere end bare suveræne, de var ganske enkelt uforglemmelige. Brøndby havde i sommerpausen sendt Søren Larsen til Djurgården, Carsten Johansen til Randers, samt Allan Olesen og Mads Junker til FC Nordsjælland. Til gengæld var der fire nye ansigter, hvoraf to var svenske. Brøndby tilknyttede Stefan Schmidt på en fri transfer for AaB. Forsvarstalentet Daniel Agger blev rykket op i førsteholdstruppen. Barbie Stefanidis kom til fra Djurgården, og Johan Elmander blev hentet i hollandske Feyenoord. Især Elmander havde Michael Laudrup enorme forventninger til. Jeg synes, han er en meget komplet angriber. Han søger den direkte vej til målet. Han kan sparke med begge ben. Han er stærk. Han er hurtig. Han er god i luften. Jeg vil sige, at han er en meget komplet angriber. Og i hvert fald til vores SAS-liga herhjemme, jeg tror, han bliver et hit, når han altså bliver klar. De to seneste sæsoner var endt med sløjt sølvtøj. Truppen var sulten efter succes. Alligevel turde Michael Laudrup ikke stille guldgarantier. Jeg synes, det virker lidt arrogant måske at stå og sige, at vi skal vinde guld. Jamen, hvad så med FCK? Hvad så med OB? Hvad så med Esbjerg? Altså, vi er en 4-5 hold, som ligger deroppe. Man må godt sige, at vi går efter guld, og det gør vi også. Men jeg synes, det er arrogant at sige, at vi skal have guldet. Fordi at så meget bedre er der ikke nogen hold, der er. Udmeldingen var klar fra supporterne. Guldet skulle hjem for 10. gang. Størstedelen af de 14.310 tilskuere troede på mesterskabet, men OB skabte panderynker blandt de trofaste. Som Hensen. Så skal det åbnes ud i venstre side. Tempo er derude. Han vælger en anden løsning, Stockholm, men det er rigtig gode ting for OB'erne, det her. Kan han komme på skudhold, har scoret et fremragende mål tidligere mod netop Brøndby, og her ligger han op til Steffen Højer, der har spillet 7,5 minut. Og her kommer muligheden netop Per Nielsen. Udligning! Og det er altså ud af stort set ingenting. Vi sad og snakkede en eventuel udvisning netop til Per Nielsen, og så er han lige pludselig. Men der bringer Brøndby tilbage i den her kamp, og det havde de altså brug for, både fansene, men så sandelig også et Brøndby-hold, som har haft meget, meget svært ved at få tingene til at fungere i de sidste mange, mange minutter. Per Nielsens første scoring siden april måned, den første i sæsonen. 1-1, 42 minutter spillet. Tre gode scoringstilbud til Jonas Kamper. Han er også med til historien. Han har sagt, at han ikke har spillet nogen stor kamp. Og her kommer scoringen. Det er Søren Berg, der som en af sine første aktioner, efter han er kommet ind i stedet for Martin Borger, hætter bolden i kassen. Ja, der bliver vinket for en frispark, som også giver en advarsel. Her rødt kort, ja selvfølgelig. Han havde en i forvejen. Måske. Og det kan de her. 2-1 til OB. Det er fortjent. De har fået en perfekt start, på trods af, at de mangler forsvarsstyrmand Michael Hemmingsen. OB står godt på banen, ikke? Og kan ligesom leve på kontra. Et fysisk stærkt hold, som vi skal prøve at bruge kræfter på at nedbryde, ikke? Og det blev hårdt. I sin debut blev Stefan Schmidt kåret til banens bedste. Men bare 3 dage senere gik han i stykker under træningen. Et sammenstød med Kasper Ankergren gav midtbanespilleren en knæskade, der kostede ham resten af sæsonen. Fodsportsforeningen fra Viborg havde modsat hjemmeholdet fået point i sæsonpremieren. Men statistikken var med de blågule. Viborg havde ikke vundet på Brøndby Stadion i 6 år. En periode, hvor Viborg har lidt problemer med at spille sig ud af egen forsvarszone. Brøndby presser højt. Lorentzen til Sennes. Mulighed for skuddet. Rammer stolpen, og der står Jesper Christiansen som en salgstøtte. Kan overhovedet ikke nå derud til Thomas Kahlenberg. Tilbage til Retov. Det er Thomas Andy, der redder derinde foran. Michael Gravgaard bruger sin krop godt helt fri, og så skal den være der. Det er den ikke. Søren Frederiksen så. Måltyven. Stor redning af Kasper Ankergren. Han skulle nok have scoret, eller skudt første gang for at score. Søren Frederiksen tøver lidt for længe, men en kæmpe mulighed først til Gravgaard, og derefter Søren Frederiksen. Absolutsen. Stor mulighed for at spille Kallenberg og gå med selv. Det går foran der, og så har han mulighed for at afslutte med venstrebenet, og det gør han! En god kombination. En af de kombinationer, som træner John Faxe Jensen efterlyste til at begynde med det hurtige pasningsspil mellem for eksempel Absalonsen og Kallenberg. Det så vi her, og Kallenberg spiller Absalonsen fri
udmærket udnyttet, må man sige, af Absalonsen. Godt overblik. Der holder lige, venter til Absalonsen er kommet i position. Og så lægger han den ned langs med den nærmeste stolpe. Rigtig godt overblik af Johan Absalonsen. Kamper. Kom ind og udfordrer. Forsøger. Derfor er det et godt forsøg. Jesper Christiansen synes jeg skal ned og tage den der. Men Jonas Kamper, han er fuldstændig ligeglad, for han har scoret til 2-0. Og det er måske den opportunisme, den optimisme, som man har savnet lidt. Ram målet og se, hvad der kan ske. For eksempel en scoring. Jonas Kamper er et enkelt træk ud af her. 2-0 til Brøndby. Det var helt perfekt. Det var efter en periode, hvor vi var gået lidt døde, ikke? Og vores spil det kørte ikke, og vi kom ikke frem til chancerne med, og så lige pludselig opstod chancen, ikke? Og så var det bare til at klappe til den. To angriber forlod Vestegnen med 2 dages mellemrum. Mathias Jonsson sagde adjø, og det efter 4,5 års tro tjeneste. Jonsson nåede at lave 40 mål i SAS-ligaen, og nu skulle han forsøge at score videre for Norwich i Premier League. Peter Folgast lå sig friste af et tilbud fra Tyskland og anden Bundesliga-klubben Rot-Weiss Essen. Brøndby-ledelsen opfyldte dermed de to angriberes drømme om at komme til udlandet, men pludselig var det lidt småt med angriber i Michael Laudrups trup. En af de tilbageværende angriber var Johan Elmander. Hans første tid i klubben blev irriteret af en fiberskade, men i Aarhus fik han sin længe ventede debut. Godt brugt igen af Kim Daggaard. Egger Seitz, der er en friløber til Johan Elmander, skal han score her i sin debut. Elmander udenom. Uha, stor afbrænder af svenskeren, der er hentet i Feyenoord. Her havde han altså muligheden efter 6,5 minut for at blive en rigtig glad debutant. Daggaard, Kallenberg, og så skal der se at falde en afslutning, Retor. Og den kommer der. Meget tæt på overliste Rune Petersen. Og så kommer frisparket Jesper Sørensen ind foran. Her står problemer. Kæmpe mulighed til AGF. Her skulle de være kommet foran 1-0. Men der lever endnu. Torninger. Jeg synes, de spiller en skide god første halvleg. Har et par gode chancer. Den får vi desværre ikke scoret på. Og vi kommer også ud til anden halvleg. Starter den rigtig godt. Og det sidste kvarter i 20 minutter, der står AGF desværre bedre end os. Det er fandme nogle andre spil i dag, så det var lidt til begge sider i dag. En blandet sæsonstart kunne aflæses i stillingen. De blågule var placeret midt i rækken, mens oprykket Silkeborg var det overraskende tophold. Brøndby-ledelsen reagerede prompte oven på salgene af Folgast og Jonsson. Igennem længere tid havde Morten Skovbo været i søgelyset, men først i midten af august gik Borussia Mönchengladbach med til en handel. Den tidligere Midtjylland-angriber skrev under på en 4-årig kontrakt med de blågule. Der er ingen tvivl om, at han bliver en kæmpe gevinst for både for dansk fodbold, men selvfølgelig først og fremmest for os. Brøndby, 4 hjørnespark mod 1 FC Midtjylland. Meget godt billede af, at det er Brøndby, som har været dominerende, sikrest i pasningsspillet. Det er ikke blevet til de mange store scoringsmuligheder endnu. Den går måske der. Daggaard får fyret af, og forsvaret får reddet. Skovbo kommer, og Peter Skov Jensen får blokeret. Femi får listet bolden fra Kamper. Frem mod Zidane. Og Christensen søger position på midten. Femi er gået med. Den skal have den nu. Det er Femi med en god mulighed. Og FC Midtjylland foran efter 43 minutter. Stefanidis. Der kommer Retov. Så Kamper fuldstændig fri på højrekanten. Retov stadigvæk. Og det er Retov med afslutning. Og udligning. Det er 1-1. Jamen hvad lavede de dog det ellers så sikre Midtjyske forsvar. De stod bare og kiggede på. Der kommer han på benene igen, Retov. Midtjyder omkring ham. Ingen får taklet ham. Og det er udligningen. 1-1. Sindt Andreas Jakobsson. Kamper. Tre mænd har sigt efter derinde. Det er Stefanidis. Daggaard! Hvordan kan man dog brænde sådan en? Skovbo alene fremme. Retov kommer.
Også Robert den. Han scorer sit andet mål. Der bliver i hvert fald stort frispark imod ham af Christian Bak Nielsen. Andreas Jakobsen med frispark. Brøndby dykker godt, og den sidder. Lukker rent op i målhjørnet. Det ser altså ud, som om historien gentager sig. Hvor må det være bittert for FC Midtjylland. De har holdt stand så længe. Og så sker nok det samme, måske som i maj måned, at Brøndby sikrer sig alle tre point. Jeg synes, det gik meget over forventning. Jeg synes, jeg faldt godt ind i spillet, selvom jeg kun har trænet med dem en enkelt gang egentlig. Så det er jo fantastisk, at vi kunne score det sidste mål også. Jeg synes egentlig, jeg har været i form, men jeg har manglet lidt at spille nogle fodboldkampe. I dag var jeg træt efter, da der mange kvarterer, men jeg skulle bide det igennem og så spille alle 90 minutter. Og her bagefter er det rart, men jeg er meget træt lige nu. Sejren over Midtjylland skabte lidt ro i en tid, der skulle vise sig den mest urolige for Brøndby i sæsonen. Den næste SAS-liga-runde blev aflyst som følge af konflikten mellem Spillerforeningen og Divisionsforeningen. Spillerne strejkede, og det er kun få dage før Brøndbys UEFA Cup-kamp mod lettiske Ventspils. Dan Anton Johansen og anfører Per Nielsen agerede skruebrækkere ved alligevel at møde op til træning før kampen. Mod Ventspils var spillerstrejken ophævet, men holdet faldt helt sammen og røg ud af UEFA Cup'en. Krise i Brøndby. Det er ikke nogen hemmelighed. Det var 14 dage, der har været hårde. Der har taget hårdt på os alle. Skovene skulle klinkes hjemme mod Silkeborg. Oprykkerne kom til Vilfort Park som ubesejret tophold. Jonas Kamper godt udenom. Christoffer Poulsen også. Thomas Poulsen bliver rundet. Også Veller. Og så er der stor. Nej, hvor er det tæt på. Det er så tæt på som noget. Det er Morten Skovbo, der kunne være blevet første gang scorer for Brøndby. Det blev han ikke. Det burde han nok være blevet. Og så kan han komme til afslutninger. Undskyld, det er rigtigt. Og så står det ikke. Det er lige pludselig masser af plads i Silkeborgs strafsparksfelt, og Retor er forløst, kan vifte med armene og signalere til publikum, nu er vi tilbage, hvor vi skal være. Ja, og det kan måske være forløsningen for Brøndby det her. I hvert fald kan man nu puste lidt, og fra midten af strafsparksfeltet sparker han den der sikkert ind. Forbo, og så tilbage til Retor. Målscorer. En glansparade fra Henrik Ibsen. Udmærket indlæg ind imod Alka. Ej, hvor skal han dog score? Akinci, han er fuldstændig blank. Og der står Silkeborg-spillere rundt omkring. Jeg slet ikke forstå, at han ikke får prikket den ind. De tre point er selvfølgelig vigtige, men det var egentlig ikke det vigtigste i dag. Det vigtigste for os var at gå ud og vise, at vi står sammen som et hold. Og vi kæmpede røven ud af bukserne, rent ud sagt. Vi havde også spillet torsdag, så man kunne godt se det i benene til sidst. Det var fantastisk vigtigt for os at få de tre point. Der blev ikke smækket mere med døre på Brøndby Stadion. I stedet var der sving i døren. Andreas Jakobsen blev solgt til Southampton for omkring 15 millioner kroner. Ind den anden vej kom midtbanespilleren Sebastian Svær på en lejeaftale fra Arsenal. Efter en landsholdspause tog Laudrups drengen til Aalborg for at møde kriseramte OB. Aalborgenserne havde fået en helt katastrofal start og lå næstsidst i SAS-ligaen. Yes. Så er det på Jepsen venstre siden, sammen med Kortegaard, ind mod David Nielsen. To gange var overliggeren. Det er godt træk det her, Skovbo. Han kommer fri, og så har han en mand der med sig. Ja, der skulle han altså nok lige have sit pækket muslat bagud til Elmander. Ja, så er plads til Stefanidis. Han har Elmander med sig, han får en Kallenberg med. Og så kommer Reto og Sendels også med frem. Her, Skovbo! Der var den der. Det er en perle af et indlæg fra Kallenberg og Skovbo. Endelig scorer han sit første mål i to år i dansk fodbold. Det er et fremragende indlæg, og ja, Skovbo skal bare løbe ind i det. Borgersen op mod nærmeste stolpe, og det er Augustinusen. Kom højst, og udligning til 1-1. Perfekt tidspunkt på OB. Lige så ligeglad jeg var med indsatsen mod Silkeborg, der var det udelukkende resultatet, der talte. Så var det, der var vigtigt for mig i dag, det var at se, at vi spillemæssigt også er på vej, der hvor vi var, inden alt det uden for banen skete. Og det synes jeg i store perioder af kampen, vi var. Brøndby var kommet så over balladen i spillertruppen og havde kæmpet sig op på anden pladsen. FCK's forsvarende mestre var kommet elendigt i gang og rodet rundt nede i bunden af tabellen.
Netop ærkerivalerne ventede i SAS-ligaens 7. spillerunde. FCK var nu ganske vist et bundhold, men i parken havde der nærmest hvilet en forbandelse over Brøndby. Man skulle helt tilbage til 24. maj 1998 for at finde den seneste blågule sejr over løverne i parken. Skovborg, det er udmærket Brøndby-spil her, så laver ja, fordel, siger Kim Wilton, og det er godt set. Dan Anton Johansen ud mod Kamper. Overfor Lars Jakobsen. Dan Anton, det er godt spillet der. Hvor Skovborg, Kømpes Jansson er scoringen, så Morten Skovborg. Det læser med, at hele FCK-forsvaret står og tøver. Og Skovborg, ja, han bliver næsten paralyseret, men vælger et overstik tåen frem, og så er 1-0 scoringen der. Efter 8 minutter, godt og vel. Elmander. Åh, er det godt. Glider af. Så skal Kahlenberg komme. Det gør han også. Også. Det er godt. Fodskifte der udenom. Svensson er så over. Kommer Kamper. Kamper. Og Skovborg. Og så er der står 2-0. Det er Morten Skovborgs andet mål. Og igen det her med at vende det. 2-0 til Brøndby. Og det hører jublen. Og fuld fortjent. Altså igen på et fantastisk godt opspil. Det er Elmander, der spiller. Og Kahlenberg, som laver en flot 1-2-dribling. Og så bliver den altså til sidst slået langt over til Kamper, som pætter den ind i det tomme område. Igen mod et passivt FCK-forsvar. Det er virkelig, der står Brøndby på den her forestilling, skal jeg lige love for. Og mod Elmander. Fuldstændig som et billede på kamp. En Brøndby-spiller når den først, sparker han ind i det tomme rum. Eller ind i det tomme mål. Fra det tomme rum midt foran FCK's mål. 3-0. Her Peter Møller kan forvente sig rundt. Der er for strafsparket. Hjalte Nørgaard med pletten. Det er FCK ligeglad med. Hjalte Nørgaard og scorer. Det er godt sparket. Det er flot scorer. Vi havde nok et vist overskud i, men vi kom lidt bedre fra start, end de er. Og jeg tror, at vi havde en vis gejst som i dag, som vi ikke har, som de måske ikke har haft i mange kampe herinde. I og med, at Brøndby har ikke vundet herinde i rigtig mange kampe, og vi ville virkelig vinde i dag. En fantastisk indsats i parken, hvor spillet både var poleret og effektivt. Men netop effektiviteten var forduftet bare 3 dage senere. Per Nielsen, Elmander, Hakker, Skovborg fremme. Bærer muligheden for Per Nielsen. Fremragende målmandsspil af Kim Christensen. Over til Kamper. Forbi Kasper Andersen. Og Skovborg inde ved forreste stolpe. Og den rammer han som ind også. Efter en kontra for målmand Kim Christensen. Det var centimeter, det drejede sig om. Tommy Olsen går til Thomas Andreasen. Mads Junker tilbyder sig ind på midten. Kommer der! Kæmpe mulighed for FC Nordsjælland. Per Nielsen fuldstændig fri. Per Nielsen. Absalonsen. Det her, det er en mega chance til Per Nielsen. Kahlenberg. Og Akker inde på midten. Et rigtig godt indlæg. Og Daniel Akker, den bliver ikke større, altså de får ikke større chancer. Jeg kommer lidt skævt til den der, Akker. I dag der ville den bare ikke ind, altså det var lige meget hvor den kom fra. Det var ikke kun en eller to mand, det var 6-7 der havde chancen. Og sådan en dag som i dag, jamen, der er bare ikke rigtig noget at gøre ved det. Det er jo selvfølgelig først et problem, når det sker 2-3-4 gange i træk, ikke? Men jeg ser om det ikke bliver bedre på lørdag. Kahlenberg. Sanders kommer med på venstre. Den kommer lige sent nok, men det er alligevel godt afsluttet. Og Asbjørn Sanders scorer sit første mål som Brøndby-spiller. Det er Kahlenberg, så skal der afsluttes af ham, og det bliver der også. 11 mål med i sidste sæson. Det er hans første sæsonmål. Og 2-0 Brøndby. Det er godt spillet, det der af Hybers. Glimrende afsluttet også af Ebrima Sobe. En lille, lækker detalje af Poul Hybers. Og perfekt udnyttet af Ebrima Sobe, der scorer. Måske lidt heldigt, men en rigtig, rigtig god afslutning af Sobe.
Absalonsen. Og stadig Absalonsen. Og det er skidt målmandsspil af Morten Kramer, det der. Det er meget, han har opnået på 2 minutter. Først indskiftning, så advarsel, og nu mål. Johan Absalonsen. Hans tredje sæsonmål. Jeg vidste godt, det er utroligt svært at komme ind til at følge her på en svær bane, svær forhold, men jeg synes, første 45 minutter, første halvleg, der nåede det bedste, vi har spillet overhovedet. Det var fantastisk, det måde, vi varierede vores spil på, og 2-0, det var derfor lidt, men selvfølgelig tilfredsstillende alligevel. Så anden halvleg, der snakker vi om, vi ikke skal ud og give dem et hurtigt mål. Det må vi så gøre alligevel, men alligevel formår vi at lukke kampen og score 2 mål, så det var helt fantastisk. Oven på Kalenbergs opvisning kunne tilhængerne glæde sig over, at Brøndby var øverst i tabellen for første gang i sæsonen. Den nyvundne førsteplads skulle forsvares mod oprykkerne fra Randers. Derudover skulle der siges pæn goddag til kronjydernes træner, brøndbyernes gamle kæmpe Lars Olsen. Det er en indstuderet variant, den der. Og så er scoringen der. Sat ind af jer, Jonas Kamper. Først var det Kim Daggaard, der fik fyret af. Vi så det forleden til træning. De prøvede de her hjørnesparksvarianter, og den lykkedes altså. Okay, med lidt returbolde, men Jonas Kamper altså målscorer 1-0 til Brøndby. Kim Daggaard som sagt med frisparket og mod bagerste stolpe. Per Nielsen og en mirakelredning i første omgang. Og så kom den fra Morten Skovbo, der støder stille og roligt returen ind. Hvor det er her. Kommer Stolten, og så Skovbo igen. Stefanidis først, og så Morten Skovbo. Offensivt var det måske ikke super godt, men det var godt nok til, at vi fik lirket deres forsvar op 10 par gange der. Selvom det så var dødbold, vi ikke scorede på, ikke? Men vi dominerede fra start af. Og det vigtigste er, at vi ikke afgiver nogen store chancer til dem. Umiddelbart efterlod Andreas Jakobsson et hul i Brøndbys centrale forsvar. Men trods sin kun 19 år trådte Daniel Akker ind og blev en helt fantastisk erstatning. Jeg har ikke selv gået ind og set på, hvem der jeg skal erstatte. Jeg har gået ind og vist, hvad jeg kan. Og vist mine facetter af spillet. Jeg har slet ikke overhovedet ikke sammenlignet mig med Andreas. Og det skal jeg heller ikke gøre overhovedet ikke. På få måneder gik Akker fra ungdomstrup og anonymitet til stjernestatus og snak om en nær fremtid i rødt og hvidt. Morten Olsen kaldte ham fremtidens mand på landsholdet. Jamen, jeg har hørt nogen snakke om det lidt, men jeg har ikke selv set præcis det, han havde udtalt. Men altså, det er da et skulderklap, det vil jeg sige. Men det er igen en indikerer til, at jeg bare skal arbejde videre og endnu hårdere. Lige snart jeg er inde på banen, så spiller jeg mit spil. Og prøver at tilbyde det til holdet, og så lukker jeg ligesom af ud fra, så er der ikke så meget, der generer mig. Det blev en stor dag, da OB kom på besøg igen. Ikke kun for Akker, men også for Bakker, der fik sin første kamp efter et års skadespause. Almander og Skovbo ind i feltet. Det er Skovbo, og der går den helt over til Stefanidis. Der er 3 mand derinde, og det er hovedstød af Almander. Knaller på oversiden af overliggeren. Med i højre side. Der er ikke offside på Kalmberg. Kalmberg. Hvis ikke de scorer det her. Han scorer. Det er et frækt træk, han laver. Og lige ved at komme ud ind fra spidsvinkel, så var Kalmberg med hans tredje sæsonmål af en kendsgerning. Så er der en gylden mulighed for OB her. Der er mål. Ja, yeah, det blev i stedet. Der fældt der fyret af med venstrebenet. Der fældt, han går til den, og så smadrer han bare igennem muren, og jeg tror, den snitter en Brøndby-mand, sådan så at Ankergren inde på kassen er fuldstændig chanceløs. Daggaard. Bakker. Daggaard igen. Ja! Det er lige på kanten af feltet. Nej, det er lige på kanten af feltet, men jeg tror til gengæld, at Fernando der fældt ryger ud. Ja, han står til anden advarsel i den situation. Ja. Altså, han kan få direkte rødt, hvis han vurderer den sidste mand, men resultatet er det samme. Ja, det er gul rødt. Han har et gul i forvejen. Nej. Der er ingen åbning i første omgang. Sendels. Men i anden del er Daniel Akker. Daniel Akker håner en meget, meget
flot indsats, hvor han har begået en enkelt fejl, som kunne være blevet dyr. Men den samler han op her med sit første mål for Brøndby. Og 2-1 Brøndby. Vi kæmper godt alle 90 minutter, og selvom de kommer på 1-1, så rejser vi os igen. Skudt til 2-1. Det er fremragende. Gode 3 point. Umbakker, du kom tilbage i dag. Hvordan var det? Det var skønt. Altså det er dejligt, når man har været ude næsten et år, så at komme igen. Og så på hjemmebane er det også ekstra dejligt, når man så vinder. De næste 12 dage bød på hele 4 kampe i det mørke Jylland. En dyster tanke, når holdet var uden sejr vest for Storebælt i et helt år. Og Brøndby, Hallenberg til Bretov, så de 3-2. Bretov, Stefanidis kalder på den modsat i højre. Og der så Skovbo, Morten Skovbo lægger den ind under Martinez Jensen, og så Brøndby foran 1-0. Her var der spillet næsten 33 minutter af første halvleg. Bretov, ser farligt ud, Bretov. Og det er Kallenberg, så står det 2-0, der vinker for offside, den gælder ikke. Måske en mulighed der, Carsten Johansen, der ikke kom på skud, det kan Mota. Fodbold på Ankergren, ja, der havde de så muligheden for at komme tilbage i Randers. Hånd på der, ja, den er rigtig nok, der er hånd på af Svende Poulsen. Op og få den dirigeret videre. Spørgsmål om der straffespark, det er der. Ruben Bakker bliver hægtet af Ralf Petersen, og straffespark til Brøndby. Og den anden, som scorer sikkert, så gør det til 2-0. Og så må den kamp vel være lukket. Den Anton Johansens første sæsonmål. Jo længere frem kampen skrider, så får vi overtaget mere og mere. Så man kan ikke pille ved sejren, synes jeg. Sejren i Randers var Vestegnens 4. på stribe. Den stærke stime betød, at Viborg halsede 6 point efter topholdet. For en stund skulle fokus rettes væk fra SAS-ligaen. Nu galt det en knald- eller fald-pokalkamp i det vestjyske. Det er kun tredje gang, de to hold møder hinanden i pokalturneringens historie. De mødtes i 83, der endte med en Esbjerg-sejr på 3-2, og så mødtes de igen i 89, hvor Brøndby sejrede i 2 semifinale-kampe dengang, og samme sæson, der vandt Brøndby pokalturneringen. Daniel Akker op og får hættet der, og så er den ind i mål. Jo, det er Jonas Kamper, der bliver igen det sidste stykke ind over Esbjergs målstreg. Jonas Kamper har krøllerne på sidst, og 1-0 til Brøndby efter 16,5 minut. Anders Møller og Nikolaj Høgh med fremme, væk af Per Nielsen. Stefanidis, godt pres der. Henrik Hansen, indlæg. Der er en kæmpe mulighed til Esbjerg der. Anders Møller Christensen. Nej, der skal han da score. Ach, det må vi sige ja til. Uheld prægede holdet før kampen i Silkeborg. Per Nielsen var ude med karantæne, mens Elmander sad over med en skade. Med i stedet var Auri og Ruben Bakker. Jørgens Bakke kommer her. Ankergren svært ved at komme ud. Og det er Ankergren reddes ind på stregen. Og igen, det er det godt lavet. Ikke rigtig for skudt med venstrebenet Absalonsen. Det kan han til gengæld ud til Kallenberg. Kallenberg selv tilbage til Absalonsen. Og afsluttet. Bliver også blokeret. Daggaard. Bakker! Ruben Bakker kommer til værs og får scoret til 1-0. Og det er et godt indlæg, og Brøndby dermed i spidsen her efter 12 minutter af anden halvleg. En indledning på anden halvleg, som har budt på meget mere end hele første halvleg til sammen. Ruben Bakker kommer til værs. Målscorerens rolle igen. Ruben Bakker tilbage mod Absalonsen. Det er godt lavet. Absalonsen! Han har altså godt skud. Og så er det en tilfældig chance her. Kan de sparke den ind? Nej! Men faktisk, de står i vejen for hinanden, Simon Bremer der. Thomas Ravn. Svineheldig, det er måske så meget sagt, men jeg vil da gerne indrømme, at Silkeborg har 2 store chancer. Den ene, som Ankergren redder helt fantastisk, og den anden, som bliver reddet inde på stregen. Bortset fra det, ja, vi har ikke ret mange chancer. Men alt i alt vil jeg nok sige, at det var en kamp, som nok ikke vil gå over i historien, hverken i Brøndby's eller Silkeborgs historie.
holdets Jyllandskompleks var gjort til skamme. Laudrups mandskab havde sejret 3 gange i streg i det jyske. Nu ventede Esbjerg i årets sidste kamp uden for Sjælland. Så retur med bagved. Kan spille på tværs til Kallenberg og vælger at spille ind i feltet. Og Pierre Nielsen løfter den lige ind i hovedet på. En fuldstændig... Ja, det bliver så i næste instans, bliver det Morten Skovbo, der får scoret på riposten. Nu er det Daniel Akker, der får muligheden. Der, hovedstød Akker. Og det er typisk Morten Skovbo. Anders Møller Christensen med frispark Esbjerg. Hættet af Hans-Henrik Andreasen med Frederik Berglund. Og udligning af Esbjerg. Skovbo får læstet bolden til sig. Stefanidis. Kallenberg kommer. Og hjælper Sendel, så kommer indlægget ind mod Skovbo. Kommer op der. Og Brøndby foran med 2-1. Bare 1 minut efter Esbjergs udligning. Og her er det Jan Christiansen overfor. Og der er selvmål af Asbjørn Sendels. Henrik Hansen. Bavlund. Ind over Ankergren. Nu på kanten af offside uden at være det. Det har jo været noget af en tur den her 11 dage, 4 gange i Jylland. Det har selvfølgelig været lidt hårdt, også rent fysisk. Ikke? Sådan 7-8 timer ekstra i bus. Når man kun har 2-3 hviledage, det er selvfølgelig også gør, at man bliver lidt ekstra træt. Men nu har vi 4 kampe tilbage. 2 på hjemmebane og Herfølge og Nordsjælland. Så jeg ser fortrøstningsfuldt frem mod slutprogrammet. Sommerindkøbet Johan Elmander var trods skader og efterårskulden ved at spille sig varm i den blå-gule trøje. Men Elmander var også indkøbt til at lave mål, og han havde endnu det første til gode inden mødet med Viborg. Hurtig Brøndby kombinationer, det er Morten Skovbo, det er godt lavet, Morten Skovbo helt fri, så skal den være der. Det er godt kommet ud af Jesper Christiansen, vil jeg sige. Kjeller, der godt følger med, det er også en god dribling rundt om der. Og så mangler lidt i indlægget, og der er panik på hos Viborg lige i øjeblikket. Det ligger mere ned, end de står op nede i eget straffefelt, og så det kontra på bolden Stefanidis. Og der kommer Kallenberg tæt på, at han kan bringe Brøndby foran. Alex Nørlund med hjørnesparket. Der kommer Kravgaard. Og den er ikke inde. Inde i dommer på Abelgaard signalerer, at den ikke er inde, men en kæmpe mulighed til Viborg. Mangler lige muligheden for at spille af. Det kommer så der. Og den er i mål. Der scorer Johan Elmand, der scorer sit første mål for Brøndby. Stor forløsning for Johan Elmand. Blevet utrolig god ned bag. Vi lukker meget, meget få mål ind. Og så betyder det, at vi kun skal lave en enkelt op i den anden ende, så får vi stort set 3 point hver gang. Og sådan så det ud i dag, og det er vi fantastisk glade for. Upåagtet Akker havde samlet for mange gule kort og måtte sidde over i Farum Park. Derfor fik Auri spilletid, og Danton blev rykket ind i centerforsvaret. Kun gul. Han er ikke bæreste mand, tror jeg. Hurtig advarsel her fra dommer Nikolaj Folkfars. Jeg synes egentlig, det er i orden. Det er en fri position, men han er ikke bæreste mand. Det bliver Elmander. Det bliver Elmander! Allerede efter 4 minutter og 40 sekunder. 1-0 til Brøndby. Og Johan Elmander, vi snakkede om ketchup-effekten for 4 minutter siden. Han scorede for første gang for en uge siden mod Viborg. Og nu har han fordoblet sin målscoreantal. Kim Daggaard ude. Og det er stor mulighed, og så skal den være der også i anden omgang. Kæmpe, kæmpe chance til FC Nordsjælland. Anders Alding var det igen. Han har fået et par store muligheder. Og det er stor redning af Kim Christensen på hovedstødet fra Morten Skovbo. En helt fantastisk redning. Jeg ved ikke, hvordan han får reddet den der. Jeg tror næsten, han kaster sig inden. Ja, han er faktisk gået i det, sin håndboldredning igen, men hold fest, hvor er det godt taget. Og nu får det altså lagt presset i øjeblikket, Brøndby. Auri med langt fremme. Kommer Elmander i dybden der. Helt fri Elmander. Ja, det så mærkeligt ud. Årets
hold i luften. Om man skårer det første målet, så slipper det automatisk sen, og det kjennes som at de har gjort det også, både på treninger og ja, nu slipper det på kampene også. Liksom, så jeg hoppas ind i et stim nu. Brøndby fandt sig absolut ikke i noget på dette tidspunkt. Halvvejs gennem sæsonen var der hele 10 point ned til de nærmeste forfølgere. Morten Skovbo fik hurtigt succes i Brøndby. Som Vestegnens topscorer fik han karrierens anden landskamp ude mod Georgien. 2004 var et jubilæumsår for Brøndby IF. Klubben blev stiftet den 3. december 1964, og 40-års fødselsdagen blev markeret ved årets sidste hjemmekamp med en gigantisk tifo, der markerede højdepunkterne i klubbens succesrige historie. Også på banen blev klubben hyldet med en forrygende indsats mod AGF. Smart det der retur ind til Skovbo, og det er Almander. Kæmpe mulighed. Efter et fantastisk flot angreb, hvor den her indbyrdes forståelse, kan man tydeligt se, at en springer over, og det ved den næste. Hvad så? Den ind, jeg tager Kalmer. Ja. Kalmer til 1-0 på en personlig fejl, og det er nøjagtigt det, der sker. Og den rører lige ned fra fødderne af Kalmer, som med den største selvfølgelighed sparker den op i nettaget. Og så ligger Almander fri igen, og så kommer Sels. Der er masser af Brøndby-folk igen i dybden. Kalmer kommer her. Skovbo ind i forreste stolpe. Almander er der også. Kalmer vælger skuddet. Og det kommer fuldstændig bag på AGF-forsvaret, som står og dækker af for både Skovbo og Almander. Og så vælger Kalmer den mest overraskende løsning, vinkelskuddet. Den mest overraskende, men den rigtige. Og så er Jonas Kamper fri. Denne gang ikke offside, Jonas Kamper. Rektor står over med inden på midten. Kamper afslutter formentlig selv. Det gør han. To boldberøringer, og Brøndby på 3-0. En lynhurtig velspillet Jonas Kamper tager den med hovedet og sparker den knaldhårdt ind i det lange hjørne. Og 3-0 er ikke et mål for meget i den her Brøndby-opvisning. Der kommer den igen, og så står det 4-0. Og så står det 4-0. Nej, det var Stefanidis. Det var faktisk Babis Stefanidis, der fik scoret sit første mål i dansk fodbold. Farvel og tak til AGF-forsvaret, og 4-0. Vi skal ud og spille vores eget spil, og det får vi til at køre utrolig godt i dag. Og, jamen, altså, det var fantastisk, at vi så også var scoret, men alligevel så har vi chancer til 7-8 mål mere, men 4-0 det kan også godt gøre det. Årets sidste SAS-ligaslag stod i herfølge. Solid ankermand Ankergren havde før matchen ikke lukket mål ind i tre kampe i træk. Frederiksen. Christensen. Og mister han bolden farligt sted. Kalmberg, Skovbo og godt spillet til Almander, og så skal den være der. Det er den også. 1-0 til Brøndby. Spillet 3 minutter og 50 sekunder, og det er et flot angreb. Efter man ellers har ligget og arbejdet benhårdt netop, som vi har snakket om, med at få lavet meget, meget små områder til Brøndby-folk, så sker der det for at følge selvfølgelig ikke måske en personlig fejl. Og der er Brøndby altså iskold. Og det er Almander, han får så Skovbo med ind i feltet nu. Og det er tæt på. At den der frem til ham. Kamper skal være der. Nej. Kæmpe mulighed for Brøndby igen. Først en rigtig, rigtig god aflevering, for den er svær ude fra Elmander ind mod Skovbo, men også godt grebet ind, må man sige, her Morten Krammer. Skov Petersen og Hybers. Ej, og så får han lige smasken der. Jamen, og så der tænker Hybers altså ikke om. Han fuldstændig ballade. Så er der brydekamp mellem Ankergren og en af de øvrige spillere. Det er kæmpe ballade der. Prøv lige at se det her. Det er fuldstændig vanvittigt, at han laver det der. Her har vi det. Altså, han ved, at han er der hele vejen. Og det der, det duer altså simpelthen ikke. Det får Morten Arnskjold så for en eller anden episode. Det var måske for brudekampen med Ankergren. Og Ankergren får også en. Men ikke noget for det fuldstændig vilde. Altså, hvis Hybert skal slippe for et gult kort, så må det være, fordi... Altså, har han ikke set det, dommerne, eller hvad? Ja, altså, Elmander, så det er godt spillet fri der. Elmander i et friløb. Går nok med Pattis omkring, altså. Han bliver nødt til at stoppe op, og så er det godt lavet. Ja, det er godt lige scoret. Elmander. Johan Elmander gør det til 2-0. En flot, flot enkeltmandspræstation af Elmander, som bruger sin fysik, sin hurtighed. Og er iskold i sidste øjeblik her, hvor han venter og venter og venter. Og til sidst sparker han den ind med venstre ben. Og så lidt problemer der. Ja, det er en reducering. Peter Gravesen kommer ind foran Ankergren.
Der var mulighed for at ekspedere den bold væk, men Peter Gravesen kommer ind og får reduceret. Og der er altså 2,5 minut igen. Tror du helt seriøst på, at det kan gå galt? Ja, hvis vi ikke lever op til forventningerne i foråret, og igen måske bliver ramt af lidt uheld og så videre, så videre. Og folk tror, at det hele det bare kommer af sig selv, så vinder vi ikke. Et helt fantastisk efterår var slut. 10 point var der ned til Midtjylland, og hele 16 til FCK. Men bitter erfaring gjorde, at ingen med Brøndby i hjertet følte sig sikker på guldet endnu. Martin Retov fløj højest af alle brøndbyere i 2004. Både klubbens fans og frivillige tog notits af midtbanespillerens flotte præstationer. Retov blev nemlig kåret som både efterårssæsonens og årets bedste spiller i Brøndby. Vinterpausen er lang og kedelig for fodboldfans. Men også spillerne har det hårdt i de kolde måneder. Jeg siger sig selv, det er måske ikke lige det fedeste. Det er ikke den fedeste måned i januar og februar altid, så det er noget, man bare skal have overstået, og ja, så vi kan komme i gang med kampene. I årets første måneder var der ikke mange spillerhandler at varme sig på. Kun Auri blev lejet ud til at følge, mens 19-årige Henrik Kildentoft blev rykket op fra U-truppen. Det er ikke sikkert, at vi kan holde samme høje niveau pointmæssigt, men vi skal prøve at gøre det spillemæssigt. Og så hænger tingene alligevel sammen, tror jeg, i den sidste ende. Hvis det her hold med de spillere, vi har, hvis vi spiller godt, så vinder vi også. Vi fokuserer på det, vi skal gøre her i foråret. Så tror jeg ikke, der er nogen, der kan røre os. Men det er klart, kommer der nogle ting ind, som gør, at vi ikke får vundet nogle fodboldkampe, så får man ikke noget selvtillid, så kan der måske ske nogle ting at sære oven i spillernes hoveder. Foråret blev indledt med et glædeligt gensyn. Mads Jørgensen vendte tilbage til Brøndby på en 3,5 år lang kontrakt. Brøndby-tilhængerne hyldede Jørgensen, da han i pokalkampen mod Skjold blev skiftet ind i anden halvleg. Men allerede inden havde Faxe-tribunen haft noget at fryde sig over. Daggaard. Der er en løs mulighed til Skovbo, og han scorer. Skovbo, bolden springer fra Kallenberg, og flere står og kigger på hinanden. Skal Brøndby have frispark? De får det ikke, og så bolden til Morten Skovbo, der lægger den over i hjørnet, helt uden for Kenneth Jørgensens rækkevidde, og altså 1-0 til Brøndby her efter 14 minutter spil. Igen Retov til bagerste stolpe, den er hættet ind der, anfører Per Nielsen, får lov til at stige til værs. 2-0 til Brøndby, spillede 24 minutter. I forårets SAS-liga-premiere kom AaB på besøg. Hjemmeholdet var svækket, da Johan Elmander igen missede sæsonstarten med en fiberskade. Også Sebastian Svær sad udenfor med en halsbetændelse. Det er altså ikke fordi AaB ikke vil frem. Altså, læg mærke til, at der er fem mand med i angrebet her, med helt oppe i feltet. Hvilket selvfølgelig også gør med en lille smule sårbar over for dødbolden, men det viser altså, at selvfølgelig har det respekt for Brøndby, men de kommer for at spille. Lagorte kan fyre af her med venstrebenet, og det gør han det også. Det gør han også, der meget, meget velplateret udenom Kasper Ankergren. Hele Brøndby-forsvaret bakkede, og det gav åbningen for Lagorte. Går frem til Skovbo. Kommer. Kallenberg ind i feltet. Kommer der Kallenberg. Og det gjorde Mads Jørgensen også. Kæmpe Brøndby-mulighed igen. De var lige et par centimeter for kort begge to. Og Søndagsmålskår. Den går løftet ind over. Per Nielsen, der lige får tåren på, inden den passerer mållinjen, tror jeg. Ja, der er ikke noget overraskende i det her, altså. Men den er forbi Jimmy Nielsen. Det er den, at Jimmy Nielsen går helt galt af den der. Men det er en situation, som Brøndby har lavet hundredvis af gange. Anders Kamper alene med to mand. Kommer forbi den første, forbi den næste. Og så alene med Jimmy Nielsen. Det er ikke særlig stort for den angriber. Det er der mange angriber i dansk fodbold, der har brændt sig på at være alene med Jimmy Nielsen. Så er uhyggeligt stærk i de her mand-til-mand situationer. Nu skal han spille med Jørgensen. Og Mads Jørgensen kommer her. Og der løber ind over Jimmy Nielsen, der nemmest næsten virakuløst forvendt sig i luften og får hånden på. Jeg vil også nok sige, at den kamp har været spillet i et flot, flot tempo, taget i betragtning af det her første kamp i forårsturneringen. Fantastisk flot redde, og den falder også heldigt ud, fordi Skovbo, han ligger altså klar til at sparke riposten ind. Det tidlige på sæsonen, det bekymrer mig heller ikke så meget. Altså, vi skal nok komme op i gearen, og hvis vi går på bane med den her indstilling, som vi havde i dag. Brøndby havde ikke fået den bedst tænkelige start på foråret. Men hvis holdet var uheldigt mod AaB, var frygten for Tuna med det blå-gule i Esbjerg.
kommer til baglinjen der og smider ind mod Hans-Henrik Andreasen, og så tæt på mål. Og det er altså heller mirakler nede omkring Kasper Ankergren. Men her er det ved at brænde på igen foran Brøndby's mål. Og på overliggeren for Hans-Henrik Andreasen. Han er altså ude efter træværket i dag, må vi sige. Efter tvær tilbyder sig, Mads Jørgensen kommer. Retov. Og Skobo! Og så er en mulighed til ham, men... Det, jeg skal forholde mig til, det er... Det er ligesom, at vi er kommet ordentligt i gang, og det synes jeg, vi er. Om vi skulle have 4 point i stedet for 2, det kan vi så altid diskutere, men der kan vi jo så kun kigge lidt nedad og så sige, jamen, da vi startede for 2 kampe siden, der havde vi 10 point til nummer 2, nu har vi 11, så det er vel ikke så skidt endda. Den flotte stime fra 2004 var ikke blevet fuldt op i starten af forårssæsonen. Alligevel var Brøndby nu blot 2 kampe fra at tangere rekorden på 21 SAS-liga-kampe i træk uden nederlag. Der laver hele forarbejdet, og så lægger han bolden frem til Elmander. Den skal altså være der. Det er rigtig godt lavet. Kommer uden om Sendels. Får lov til at spille videre, selvom Sønderby vinker. Og så tæt på selvmålet, så kommer David Nielsen og scorer! En kæmpe misforståelse, eller hvad skal man sige. I hvert fald ikke særlig godt lavet. Det er Anton Johansen, der lægger den tilbage mod Kasper Ankergren, og så... Hvad er det, David Nielsen? En interessant slutning, ikke? Altså et hårdt pressende Brøndby-hold bagud 0-1. Og her. Og der. Tæt på Vigård faktisk for at kaste sin store krop ned og sat hovedet på Jørgens Bakke, i hvert fald Daggaard. Skovbo. Elmander! En kæmpe redning af Ola Tidsmand. Et levende plankeværk ind i FC Midtjylland-målet. David Nielsen, så bliver han fældet. Og ja, gul kort til Akker. Han har et i forvejen, så det er farvel og tak. Og det er helt korrekt. Der er ikke så meget at sige til det. Og dermed altså Akker i karantæne til næste kamp. Og der var lidt hovedrysten der fra Michael Laudrup side. Hvad er det at sige til? Det er selvfølgelig meget, meget frustrerende. Det er der ingen tvivl om, og som jeg sagde i indledningen, det er... Det er et nederlag, der gør rigtig ondt, ikke? Netop fordi det blev skabt på den baggrund, som det gjorde. Efter en skuffende sæsonstart ventede FCK i den første pokalsemifinale på Brøndby Stadion. Nyklassikeren var den første af 4 inden for blot en måned. Og Skovbo. Retov, god aflevering til Elmander. Og det er fremragende målmandsspil af Benny Gall. Du milde himmel, hvor var han vågen der. Og Elmander går ind og blander sig. Det er Kallenberg, det er godt gået med, og Kallenberg godt set af Elmander. Og så hovedsnedder Skovbo. Ej, Skovbo. Kæmpe mulighed endnu en gang. Lars Jakobsen. Kommer Lars Jakobsen. Bagerst i feltet der. Forrygende forsøger Jesper Bæk. Der var uheldet med Jesper Bæk i særdeles. Fuldstændig sat af det her. Helt op i krogen. Mander. Og så Ander. Nej! Det er det ikke! Kæmpe chance til Morten Skovbo. Herre Jemini! Du vildt. Den får man altså ikke større efter en rigtig godt Brøndby-angreb. Prøv lige at se her, Elmander. Første gang flat. Præcis hvor den skal være. Og Skovbo skal stå. Den skal trædes ind. Den skal bare rammes. Uha. Anton Johansen. Ud til Kamper. Det ligger også rigtigt. Skovbo, der er den! Så lykkes det for Morten Skovbo. Han har så sandelig haft muligheden i dag. Men hvor er det et vidunderligt oplæg af Jonas Kamper. I stedet for at smække den ind mod hans hoved, smækker han den og ved, at Skovbo kommer mod forårsestolpen. Jeg tænkte, det kan simpelthen ikke lade sig gøre det her. Altså, det var for vildt. Jeg havde set den i mål og alt muligt, og glemmer at kigge på den egentlig. Og ja, det var noget lort, så derfor tænkte jeg, så skyld jeg vist en enkelt. 4 dage senere mødtes de 2 rivaler igen i SAS-ligaen. Daniel Aggers røde kort mod Midtjylland spærrede ham til dysten i Parken. Thomas Hansen kom med fra start i stedet, men Hansen fik det svært over for Zuma og Santos. Frem mod Zuma der, og så Zuma, han har fået et løb, der er ikke offside. Zuma, det bliver for langt, det trækkes. Men Salm kommer en retur, der
er så et frispark mod Ankergren. Jeg troede faktisk, at den scoring var der. Ja, en kæmpe chance til Zuma. Sendes i hvert fald klar. Også Elmander. Ja, Elmander faktisk. Med kæmpe rundt om, og den sniger sig lige forbi stolpen. Det er et stort frispark. Mange nærkamp hele tiden. Godt spillet af Rentov til Jonas Kamper. Kamper, der altså har foretrukket for Mads Jørgensen og godt indlæg, men også udmærket målmandsspil af Rabotski. Santos. Op med bolden faktisk. Bruger sin krop rigtig godt. Så spiller han Zuma på det helt rigtige tidspunkt. Ikke offside Zuma. Og så scorer han 1-0 til FC København. Og stor, stor, stor forløsning for Simon Sisse Zuma. Se, han bliver ved at kæmpe, så får han med. Zuma løber på siden af Thomas Hansen. Trækker ind i feltet og lægger den over det lange hjørne. Og hvad så? Igen Santos. Det er flot lavet udenom Thomas Hansen, og så ind i strafferfeltet, og så mulighed for afslutning. Lige på Ankergren, returbold. Der er mål! Der er mål! Og det er Hjalte Nørgaard, der hætter 2-0 ind her. Hjalte Nørgaard efter en flot, flot aktion af Alvaro Santos. Ja, men Alvaro Santos har jo fuldstændig sat sig på det her Brøndby-forsvar. Elmer, ikke offside. Elmander, fuldstændig fri Elmander. Nej, mulighed. Han står sådan og kigger lidt bebrejden ud på linjevogteren. Hvad fanden vinker der ikke for? Jamen, der skal han ikke vinke. Jeg synes, det er godt, at linjedommeren ikke falder for presset. Hurtigt skift over mod Elmander og Mads Jørgensen. Mads Jørgensen der. Kjeldberg! Og en tv-redning der af Ballas Lomotski. Magne Hoseth med noget, der ligner verdens længste tilløb. Og det er simpelthen for at sparke! Jeg vidste godt, det ville blive en hård kamp. Vi har selvfølgelig håbet på en bedre start, sådan så de andre hold ikke ville få på samme måde blod på tanden, som de formentlig har nu. Nogle af dem, i og med at forspring ikke er så stort nu, som det har været. Det er selvfølgelig vores egen skyld, men det kan vi ikke ændre på nu. Vi må bare videre. Kun 2 point ud af 12 mulige kunne aflæses i tabellen. FCK havde maksimum point i foråret, og var nu kun 6 point bag Vestegnens helte. Der blev sagt og skrevet meget om Brøndby-angribernes manglende skarphed. Både Skovbo og Elmander havde endnu det første SAS-ligamål til gode i 2005. Anton Johansen over mod Skovbo, ligger alene derinde. Jesper Christiansen skal ikke ud efter den, og den bliver dyr, den der! Jesper Christiansen tøver, og Morten Skovbo kan i en blød bue hætten hen over målmand Jesper Christiansen. Så vi kommer indlægget her. Der glider han. Han skal bare blive ind i målet. Den er jo totalt ufarlig i den situation der. Andy har kælder med, men forsøger selv. Og det er et bravende forsøg på at trække han sammen for en engen fra Thomas Andy. Kælder her på tværs til Andy. Og Tingstedt. Over mod Gustafsson. Han hælder godt tilbage til Nørlund. Godt hold nede der. Rigtig godt spark. Thomas Kjeldberg. Så er der mulighed for et løb for ham. Han skal bare sådan set ud at løbe, og så stort set være ligeglad med, hvor han ender hen i verden. Det er taktikken, og så kommer han endda fri af Thomas Christensen, og så kan det måske blive til en chance. Og han scorer så et fantastisk mål med venstrebenet der. Det så nonchalant ud i det løb der. Der er ingen tvivl om sådan en afslutning her, sådan et mål. Prøv at se, hvordan han nu nærmest ned i spaceret tempo, og så ligger han med venstre ben derovre. Det er så flot lavet. Og han med sit korsbrug der laver en lille finte, som om han indikerer, at han vil aflevere på tværs. Og så sparker han den med venstre benet op i krydset. De sidste mange år bliver mesterskabet afgjort i de sidste 2-3 spillerunder. Det kan også godt være, at det gør det i år. Og Mads, jeg er sikker på, at vi stadigvæk er stærke nok til det. Men altså, jeg vil da gerne være den der spænding på. En lidt heldig sejr i Domkirkebyen gav selvtillid i en indtil da skuffende forårssæson. Nu skulle Laudrups drenge igen til parken for at forsvare 1-0-føringen fra den første pokalsemifinale. Rettor løfter. Og Skovbo er derinde. En mand, der kommer op. Og det er den der. Så er den der. Igen Morten Skovbo mod FC København. Det, som har gjort det i den første pokalsemifinale. Og
så er der plads modsat til Kamper. Kamper i fuld fart. Kalenberg tager det dybe løb, og Elmander kommer der. Elmander kom der. Kæmpe chance. Og så er der muligheder. Sarinen. Op i fart. Op mod Zuma. Santos med ind i feltet. Anders kommer der. Og der er den. Der er og det er udligningen. Og det er et godt tidspunkt for FC København efter bare 6 minutter i anden halvleg. Det giver tro på, at det her kan lade sig gøre. Sendes udstilling til Kalmberg. Skorbo op. Kalmberg er der endnu. Elmander er der. Og Kalmberg. Offside. Ganske vist, men efter et fortrinligt Brøndby-opspil. Og der er der nok ikke offside, nej, fordi den bliver spillet der. Og der er han faktisk på linje. Jamen, det er klart, der vil jo selvfølgelig være plads på kontrarne. Men der, der Kalmberg, så kan han opgøre det. Så kan Kalmberg til 2-1. En lille blottelse i FC Københavns midterforsvar, som en mand, der i minen så. Og Kalmberg til 2-1. Og så tror jeg, der bliver lukket og slukket. Og så op mod Peter Møller. Der er en, som går Hansen op. Det er Sarinen! Et superhug af Janne Sarinen, som aldrig nogensinde har scoret i dansk fodbold. Et kanon venstrebenshug. Der er ingen tvivl om, at sejren i Viborg har smittet af altså har givet selvtid. Det så vi i dag. Og der er altså selvfølgelig heller ikke nogen tvivl om at slå FCK ud af pokalen i semifinalen. Og nu skal spille pokalfinale om 14 dages tid herinde. Det giver en ekstra gejst, ekstra tro på sig selv. Ikke offside på Kamper. Og på Trost, og så indlæg. Det er en farlig borlæggeren! Det var vist ikke helt selvsigt, at det skulle være skud på mål. Retor til Sennes. Mulighed for skud. Og så ligger der masser ind i feltet. Skorbo helt fri! Og nu står han det rigtige sted der. Daggaard. Og Kalmberg. Holden gerne have en skyder. Kalmberg. Og det er Skorbo! Kæmpe mulighed igen til Brøndby. Mads Jørgensen. Og så det er det! Simpelthen en verdensklasse redning, det der. Jeg havde set den. Det havde alle. Vi er selvfølgelig mega skuffede over, at vi ikke kan få scoret et mål. Altså, vi spiller dem fuldstændig ud af banen og har de chancer, vi skal bruge. Og jeg ved ikke, bolden vil ligge ind. Altså, og så hiver deres målmand sådan en redning op til sidst. Altså, jeg har ikke set noget lige længe. Mod Silkeborg var det fjerde gang i sæsonen, at Brøndby spillede 0-0. Scoringskrisen skulle bekæmpes inden pokalfinalen. Sidste chance var imod Randers. Kalmberg kommer, og så Sebastian Fær på distancen. Skorbo. Retov. Klokker ind på overliggeren, vil jeg kunne se. Skorbo på plads ind på midten. Der kommer Elmander. Jonas Kamper, og det er Kalmberg. Men her er Brøndbys forbandelse i øjeblikket, at modstandernes målmænd finder deres absolut bedste frem. Og så er det Kalmberg. Nej, jo! Elmander. Den er ikke det er den inde! Kalmberg bliver stående derinde. Der var lige så mange Brøndby-folk inde på Brøndby på Randers-stregen, som der var Randers-spillere. Det her, det er den helt store forløsning. Det må man sige. Og lidt symptomatisk er det her på en dødbold og lidt kludermor, eller hvad man skal kalde det, ind i feltet. Og så bliver den til sidst trampet ind over stregen. Så er en mand der fri. Løber, ja. Har han kræfter i benene til en afslutning af kvalitet? Ja, det har han. Johan Elmander udnytter en af de få bonusser, der har været i Anders forsvar. Og det er simpelthen efter, at Ralf Petersen er flyttet længere frem. Og endelig får han scoret.
på sit første mål i et halvt år, Johan Elmander, og chancer har det i hvert fald haft rigeligt af i de forløbige forårskampe. Men det her lukker og slukker. Det er vigtigt. Utroligt vigtigt at vi får gøre mål. Det har vi ikke gjort nu på lang tid. Vi har gjort mål, men spelet har ikke riktigt stemt og sånt. Men idag synes jeg vi krigar hela kampen. Og andra halvlek kanske vi inte spelar så godt, men vi vinner. Trods sejren over Randers var det ikke betryggende for Brøndby at tjekke tabellen. FCK havde hentet 12 point, og de fleste frygtede en gentagelse fra sæsonen forinden. Dagen før pokalfinalen meddelte Morten Wihorst det, mange havde forventet. I en alder af 34 stoppede han karrieren med udgangen af sæsonen. Det er ikke helt gået efter planen her i foråret, og desværre har jeg mig så tage den svære beslutning og sige stop. Knæet bliver ikke meget bedre end det er nu, og jeg har så truffet den beslutning, som jeg tror er den rigtige. Viggo nåede 30 landskampe for Danmark, og han kom til Brøndby fra Celtic i sommeren 2002. Jeg synes, det er gået godt her i Brøndby. Jeg synes, jeg har fået utrolig stor støtte fra alle omkring klubben her, fansene. Jeg er blevet overspiller, som det var noget, jeg absolut ikke havde forventet efter en lidt svær sidste tid i Skotland, hvor jeg havde været syg, og jeg kom tilbage. Jeg vidste ikke rigtigt, hvor jeg stod sådan rent fysisk, da jeg skrev under med Brøndby. Og jeg synes, jeg har virkelig nyt at være del af det her ude i Brøndby, hvor vi startede for næsten 3 år siden under Michael og Faxe, hvor der var en masse unge spillere, som nu jeg kan se 2,5, næsten 3 år senere har udviklet sig kolossalt, og det har egentlig været sjovt at være med, sådan lidt morfar-rolle, ikke? Men jeg virkelig nydte det, og det var egentlig også det, jeg havde egentlig glædet mig til at få et år eller to mere og kunne følge dem endnu længere og se, om man stadig kunne følge med. Vi har 8 kampe tilbage nu i SAS-ligaen, og det er meget vigtigt, at vi fører det her guld hjem. Ikke mindst på grund af truppen, og det at vinde DM-titler, det er et vigtigt skridt i udviklingen for mange af de spillere, vi har i truppen. Det vil bringe os til det næste niveau her i Brøndby. Det er meget vigtigt. Så der håber jeg at kunne spille en rolle her de sidste 8 kampe, og jeg regner med bestemt med at få noget spilletid. Som sagt, så brænder jeg stadig efter at spille, så jeg kan slet ikke vente med at komme i gang. Nu har vi sådan en base af spillere. De pladser, jeg spiller, det er inde omkring den centrale midtbane, og en Kim Daggaard og Martin Reto har gjort det rigtig godt. Så hvis det er sådan, at de fortsætter med at gøre det lige så godt, som de har gjort det hidtil, så spiller jeg gerne backup til dem og kommer ind og udfylder en rolle, når der bliver brug for det. Så længe vi bare får guldet hjem, så vil jeg være overordentligt tilfreds. Efter en længere skadespause trådte Morten Wihorst ind i truppen til pokalfinalen Kristi Himmelfartsdag. Han spillede hele kampen i finalen for 2 år siden mod netop FC Midtjylland. Dengang vandt Vestegnens helte med 3-0. I dette års finale blev det endnu mere målrigt og endnu mere underholdende. Skovbo, Elmander og Mads Jørgensen ind i feltet. Det bliver Elmander, der kommer op. Det går to sted. Og godt dykket ned af Anders Rasmussen. Nielsen i luften med Per Nielsen. Altså Pimpong. Over for Svær. Det er godt. Det er glimrende. Og det er ganske udmærket det her. Ganske glimrende ryg af Krasak Pingpong over på venstre kanten. Med både Frank Christensen og David Nielsen, som er meget tæt på. Jeg tror faktisk, bolden bliver låst nede ved Ankergrens stolpe. Ja, det gør den. Og Nielsen fra Alme Skorbo. Og i anden omgang Daggaard. Stor mulighed igen for Brøndby efter en dødboldsituation. Skorbo forlænger til Kallenberg. Men mand, der lurer på den. Kallenberg stadigvæk. Mads Jørgensen. Og så Mads Jørgensen på højre kanten. Og så stormer de ind med forreste stolpe. Det er Skorbo. Det er en flot, flot aflevering af Mads Jørgensen. Godt, lynhurtigt passende spiller Brøndby. Og Morten Skorbo gør det endnu en gang mod sine gamle holdkammerater. Frank Christensen. Og så skudder Michael Hansen. Det er godt set. Han fanger Kasper Ankergren på det forkerte ben. Michael Hansen får udlignet allerede efter 1 minut spil i anden halvleg. Nu kan det
fra Dennis Sørensen. Et godt indlæg. Og afleveringen ind mod David Nielsen, der får forlænget. Og den er der. FC Midtjylland 2-1. Razak Pengpong, målscoren. Sikkert en vending af den her kamp. En mand, der får Europa. Pengpong kommer bagfra. Jeg passer på ikke at lave frispark. Pengpong, den har en advarsel. Jeg tror, at han skal ude. Ja, det gør han, hvis det, han skal advarsel på den der Pengpong. Så må man sige, at det er noget af en begivenhedsrig pokalfinale for ghaneseren. Fik advarsel efter en halv time spil i første halvleg. Torbo. Og så igen et hurtigt taget indkast. Elmander. Elmander, der er vinket. Ja, der er vinket. Det er spørgsmål om linjedommeren skønner, at han laver frispark Elmander inden på midten. Og sejl synes jeg ikke, der var. Jeg ved ikke, hvad det er, han vinker. Jeg tror, han markerer for et frispark. Elmander flår modstanderen om kul, markerer dommer, eller linjedommer Bo Blankholm. Det er meget gerne se igen. Og jeg mener overhovedet ikke, der er frispark i den situation. Og det sjove ved det er, at det er altså linjedommeren på den modsatte side, der vinker den der. Bakker på venstre kant. Lægger godt tårt ind. Og så kommer Daggaard. Daggaard! Det er et fremragende mål! Kim Daggaard med en fantastisk indhold, ikke har scoret i næsten et år. Han kan det der, Kim Daggaard. Prøv at tænke at score sådan et mål i en pokalfinale. Ja, der kan du ikke få langt mere. Det er en fantastisk oplevelse. Og her lyder dommer Knud A. Fiskers fløjte for sidste gang. I den ordinære spilletid i hvert fald. Vi skal i gang med 2x15 minutters forlænget spilletid. Det lægger meget højt pres, Brøndby nu. Elmander. Kan afdrible Jesper Mikkelsen. Den sidder klokker ind på stolpen. Vi kan se på den måde, den ryger ud igen. Ja, for søren da, han får vendt godt rundt og sparket. Og sikke en afslutning. Det er Elmander op. Og Kjellenberg. Og Rubenbakker. Rubenbakker gentager kunststykket fra for 2 år siden. Og han kom ind og med en scoring, faktisk. Fik afgjort pokalfinalen mod FC Midtjylland. Her gør han det måske igen. Jeg siger ikke, at afgørelsen er faldet, men der er altså 9 meget, meget hårde minutter tilbage for FC Midtjylland. Med Ruben Bakker som matchvinder vandt de blågule landspokalen for 5. gang i klubbens historie. Johan Elmander blev efter en fantastisk præstation kåret som årets pokalfighter. Det er blot anden gang i historien, at den titel tilfalder en udlænding. Det er fantastisk stort at vinde pokalturneringen. Jeg tror, det er 5. gang nu. Men den var hård for ned, den her. Det så sort ud i en overgang, og den trak vand i øjnene. Fokus var nu atter rettet mod mesterskabskampen. Brøndby vandt det dobbelt i 1998, og det kunne da være sjovt, hvis historien gentog sig i 200-året for H.C. Andersen. Netop i forfatterens fødeby skulle det første skridt tages. Kim Daggaard er der. Venstrebenet Daniel Akker. Johan Elmander bliver det. Lige nu er Elmander igen. Elmander! Elmander, drømmetræf. Først så forsøgt han med krydsbakke med højre, og så ved venstrebenet. Og så er Brøndby altså foran med 1-0. Så forsøger her, og den er inde. Aas, tror jeg, Alexander Aas er det. Ja, det er. Ankergren får ikke slået den væk. Og det er med udligningen. Rumbakker her på højkant igen, efter han har været nede og bide græsset. Kjellenberg, Elmander. Elmander! Det er fremragende lavet af Johan Elmander der. Nu er der inde på høj klasse før, det her det er altså også høj klasse. Fantastisk hurtigt opfattet af situationen. Man skal bare score, kan man sige. Ja, godt glidet af, og så åbner Kamper. Skovbo kommer i feltet. Også Retor. Skovbo der. Øj! Kæmpe mulighed til Morten Skovbo. Kæmpe stor mulighed. Og så en kæmpe brøller. Øj, en stor mulighed til Retor. Han får sat indersiden på, og der er Unisco altså heldig, at den lige skruer den
rigtige vej for ham. Man kan sige, at en dag som i dag, hvor vi kommer med 120 minutter i benene, så er det egentlig meget stærkt at gå herover og få et point i Odense, som traditionelt er en svær bane at spille på. Så det er det, der peger på, at vi har noget kynisme, og vi har noget holdånd, der gør, at vi også kan få point ind i svær kamp. Supporterne troppede vanligt veloplagte op til den vitale kamp mod ærkerivalerne. Hjalte, Zuma og de andre løver skulle glat barberes. En italiensk Brøndby-fan havde endda rejst hele vejen fra Støvlelandet for at støtte og opleve drengene fra Vestegnen. But look around you and you know it. It's pretty simple. You can explain the emotion is inside the stadium. Here you can feel the fans. Closer to the team than in Italy. Før opgøret var Brøndby 5 point foran forfølgerne fra FCK, så Martin Retov ville være fint tilfreds med en uafgjort. Vi må se langt hen i kampen, hvad stillingen er, og det er rigtigt, står den 1-1 efter 80 minutter, er det måske lige der, man skal til at slå hovedet lidt til, og så tænker jeg, okay, et point kan vi måske mere bruge, end de kan. Ja, så er det godt hovedet! Santos der, rundt om sig selv. Og så Zuma, en mirakelredning af Daniel Akker ind på stregen. Kæmpe stor chance til Sipo Sisu Zuma. Retor, Kjellberg kalder efter den. Skovbo bliver det. Skovbo er godt lavet. Og så det er straffespark. Ja, det er dømt. Ja, men igen, jeg er ked af at sige det. Og kort til Bo Svensson. Men Bo Svensson ser altså ikke godt ud i den her situation. Han prikker bolden på den anden side, løber uden om Bo Svensson, som efter min mening laver et kæmpe straffespark. Retov, kan du lukke og slukke? Det kan han måske ikke. Det kan han ikke i første omgang, og så kommer Hjalte Nørgaard til den her. Den er stadigvæk en lille smule åben i hvert fald. Et svagt sparket straffespark fra Retov. Det sidder ikke specielt yderligt. Naturligvis så ser det jo meget sikkert ud, hvis det er, at Raborski går til den anden side. Det gjorde han ikke. Barlas Raborski søger selv ind i feltet, Linde Roth. Og der er folk i forvejen. Og det ligger godt. Og på bæreste stolpe! Så går snært forbi. Og hvad så? Skorbo ingenting, ikke frispark, og så løfter han den. Ja, over. Kæmpe mulighed. De bliver ved med at brænde. Straffespark, og så den friløber. Ja, den er altså større end straffespark. Godt taklet der af Mads Jørgensen på Sardinen. En mand, der kommer der. Får den med ind i straffespillet. Skorbo. Så lidt offensivt, mister bolden, så kommer der endnu en 3-mod-2 situation. Og så kan de få den kontrasmede der, og så 2-mod-1 situation. Mads Jørgensen, Kjellberg, Mads Jørgensen, Kjellberg. Der skal selvfølgelig være mål her. Det og det er der også. Thomas Kjellberg gør det til 4-0, og så er Brøndby-festen total. Ja, men jeg sagde det før, det vil give nogle kontrar, det her med det pres. Det kan ikke undgås. Og her satser FCK fuldstændig vildt. Ved at spille stort set med en halvanden mand på egen banehalvdel, ellers 4-0. 4-0 til Brøndby. Så er det net en dårlig aflevering, og så kommer Skovbo. Og så skal han gøre det til 5-0. Jeg tror, han scorer. Ja, det er Sardinen katastrofalt.
til 2-0 på hans fremragende oplæg, må vi sige. Og så er det ind. Og Santos endnu en gang hanker grene. Og dermed er det slut. Og det ender altså 5-0. Og stor glæde nede på Brøndby-bænken. Stor glæde på tilskuerpladserne. Jeg var skeptisk forud på kampen, og at det vil blive meget tæt, og det vil blive rigtig svært. Men altså, vi får en kanon start, og altså med opbakning med det hele, altså det er helt fantastisk, at det så lige bliver 5-0. Det er helt vildt. 5-0 over den evige rival. Det er, som jeg lige sagde før, vi har været vidne til noget historisk i dag. Der kan være 10 eller 20 år, før det sker igen. Der er ikke noget, der hedder ondt i fodbold. De sidste to år har de taget os med bukserne nede de sidste par runder, så der er ingen grund til at ondte dem. Sejren over FCK var den største nogensinde i et indbyrdes møde. Smerte også til FCK i tabellen. Brøndby havde nu 8 point ned til andenpladsen. Den historiske afklapsning af FCK var svær at få ud af hovedet. Mod hjemmestærke Midtjylland var armene vist ikke rigtig kommet ned igen. Christian Bak vinder hovedstødsduel. Lindqvist frem efter. Der er jo løb på der for Frank Christensen. Per Nielsen halser efter Frank. Og en kanonredning der er Ankergren. Christian Bak. Skorbo op. Mads Jørgensen var overlæggeren. Og der er heldet så lige pludselig med FC Midtjylland. Daggaard ind og smider Kalenberg. Og det er over ved Bærste Stolberg, så er den der! Her er jublen, da Dennis Sørensen, han ender den ind. Skovbo til Mads Jørgensen hurtigt. Mads Jørgensen stadigvæk, og så kan han prikke den. Nej, det kan han ikke, han tager en iskold dribling, Mads Jørgensen, og 1-1, det er en kold spand vand i hovedet på FC Midtjylland, og det er iskoldt. Det er vand, der kommer for det her fra Mads Jørgensen, og det er koldt lavet, det han laver. Jamen, det er fremragende, så for første gang, der stemmer det ikke helt ned i forsvaret for Midtjylland, og Mads, han gør alt det rigtige i den situation. David Nielsen skal han også på tavlen. Skal han ind i feltet med det samme her. Daggaard kommer ind her, og Dennis Sørensen! Mads Jørgensen. Der rammer overlæggeren. Og er altså tæt på igen. Det er anden gang i kampen, han rammer overlæggeren. Kim Daggaard snært forbi. Pimpong i 1-2 med Mikkel Thygesen. Og skal han gøre det? Ja, det gør han så. Slutter så af her, så er festen slut. 3-1. Den første halvleg, vi spiller, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Altså, vi er simpelthen så ringe, og vi er slet ikke klar. Altså, det er fuldstændig utilgivende, når vi spiller om at blive mester. Jeg kan ikke forklare det. Det er simpelthen så ringe også. På 3 dage havde Brøndby på skizofren maner skiftet karakter. Spørgsmålet var, hvilket ben de blågule stod på mod Esbjerg. Hjørne fra Martin Retov kommer højt. Lige til herr Frie. Han er ud til kamper. Fyrer op. Jo, jo, jo. Fantastisk flot mål af Jonas Kamper. Ja. Og så går der igen Brøndby kontra Skovbo. Kamper, Skovbo. Nu skal Kalenberg. Kalenberg får den med der. Han skal lige vente på bolden. Kamper. Mål! Det er glimrende spiller. Thomas Kalenberg. Brøndby på 2-0 her, hvor vi mangler 6 minutter. Første halvleg. Hans 10. sæsonscoring. Det er godt spillet. Bolden der til Kalenberg. Og så er Madder. Så er de på 3-0, det andet mål af Johan Elmander. Martin Retov, rammer overliggeren ned hos Lars Vinde. Ja, der var bud efter 4-0. Så er der igen. Og så er plads til Elmander. Overlejde til Retov. Elmander, hvad så skår på? Holde et hold som Esbjerg, så at sige, væk fra målchancer. Samtidig skabe en 8-10 stykker store chancer.
og scorer på næsten halvdelen af dem, jamen, så kan man sige, at det hele går op i en højere enhed. Forrygende 4-0 over Esbjerg. Brøndby-maskinen var nu klar til at møde forårets hold fra OB, der fornemt havde kæmpet sig op på tredjepladsen. Og går det igen. Imod Brenner. En helt fri afslutningsmulighed, og den udnytter han. Simon Brenner. Han har scoret 7 gange de seneste 5 kampe, og nu gør han det altså igen. Martin Retor. Martin Retor får en afslutning, og så er han altså lige så sikker som Simon Brenner. Igen en mand, der i scene sætter. Snyder mand og spiller Retor, der tager den godt ned og får trykket af. Allan Gorte ud i venstre side. Får den først der. Allan Gorte. Per Nielsen på den. Scorer. Siger Stenstrøm. Samtidig ligger Rasmus Myhre til på midten. Og han får trykket af Lindstrøm. Og sit andet mål i kampen. Det er fantastisk. Han sparker på mål. Og hvor han altså hurtigt over den der, Simon Bremer. Ja, men det er altså virkelig angriberinstinkt, det der sker der. Prøv at se, han kommer bare lige hurtigt. Bum. Sebastian Svær ud i højre siden, men der er Kalenberg igen i fri. Får Kalenberg med, og det er Skovbo også. Det bliver en mand, der tror jeg, over i højre siden. Og så får de reduceret. Det er Daniel Akker til 2-3. En mand, der kommer forbi Thomas Augustinusen. Det giver mulighed til Martin Retor. Og så er Kalenberg helt fri. Og Kalenberg på stregen. Akker! Der skal bare op og skabes lidt af ravage, ikke andet. Og så se, om man kan få noget ud af det, og det lykkes så i dag, ikke? På den måde, som vi fik pointet, det viser en utrolig moral, og det er jeg glad for at se, fordi det viser altså, at de to kampe mod Esbjerg og FCK, det var ikke nogen tilfældighed. Mens Brøndby ragede et point til sig i Aalborg, tabte forfølgende fra FCK i Midtjylland. Laudrups drenge var 8 point i front, og The Double var nu inden fra nå afstand. En landsholdspause fulgte, og det nød Daniel Akker særdeles godt af. Morten Olsen anerkendte Akkers enorme talent, og i landskampen mod Finland fik den kun 20-årige komet sin debut i rødt og hvidt. Med 3 kampe tilbage kunne en sejr over have følge skaffe Brøndby-klubbens 10. mesterskab på 20 år. Det havde supporterne naturligvis noteret sig, og allerede 2 dage før kickoff var der totalt udsolgt på Vilford Park. Mesterskabsstemningen kom helt af sig selv. Jørgensen, kampens andet hjørnespark, op mod Per Nielsen. Helmander, der er stemt, og Brøndby foran med 1-0. 14 minutter spillet. Typisk Brøndby kombination på en dødbold. Men det er ikke slut endnu. Retor. Det er langt fra slut endnu. Og der kommer Mads Jørgensen. Fantastisk reaktion af Morten Farmer. Og der er straffespark. Der er også dømt. De har brændt 1, scoret på 1 og scoret på 2 nu. Thomas Kallensbergs første straffesparkmål. Og Krammer har svært ved at komme til. Og så er det Per Nielsen. Nej, det er Per Nielsen. Det er Per Nielsen, der kommer op. Morten Krammer op og protesterer til Kim Milton. Han kunne ikke simpelthen ikke møve sig plads til Morten Krammer. Men Per Nielsen i hvert fald, målscoreren, hans tredje mål i sæsonen. Op til Kalenberg. Til den her. 4-0. Og så 4-0. 4-0. Mads Jørgensen, så vidt jeg kunne se. Og det er Daniel Akker. Ja, det er Daniel Akker, men det er altså, undskyld mig, det er en katastrofalt ringe forsvarsspil. Man står simpelthen og kigger på Brøndby-spillerne, og så kan først Kalenberg stå og tage den ned med brystet og spille den ind til Akker. Mads Jørgensen, og så kommer helt alene i øjeblikket. God stikning for Skovbo til Kalenberg. Så er Mads Jørgensen. 4 Brøndby-spillere. 4 Brøndby-spillere. Hvem vil sparke den ind? Det er det, Martin Retor. Det var Retor, der stikker foden frem. Og der står altså 4 Brøndby-spillere derinde, som kan overstå. Og de kan så stå og trække løjet om, hvem der den her gang skal sparke den ind. Ej, herfølge, det er altså ikke godt nok, det forsvarsspil, I præsterer. Vesterbolden. Arne Svarendal, mand, der er ind til Retor.
til Kallenberg og Reto. Skal vel egentlig afslutte nu? Nej, han spiller videre. Han spiller til Kallenberg. Og 6-0. Og det er jo total udtastning. Det er meget, meget desillusioneret her for i år. 6-0. Første sejr inden for rækkevidde for Brøndby. Jeg har faktisk, jeg mindst ikke har set noget lignende. Og nu, nu skal Herfølge altså prøve at få stoppet det her, fordi det her, det er en katastrofe for dem. Og det er godt. Det må Kallenberg, det er godt spillet det der. Og så kommer... Og så bliver den lagt ned fra fødderne. Der er Skorbo. Og så lykkes det. Ej, men de leger det her ind. En mand, der splitter totalt af Kallenberg. Lægger den fra fødderne af Skorbo. 7-0. Nok den sjoveste kamp, vi har spillet nogensinde her kommer til, ikke? Altså, det står jo rimelig hurtigt klart, at vi har vundet, og det bliver så bare større og større. Til sidst var vi jo bare på banen næsten. Nej! Til sidst var vi bare på banen! Til sidst der var vi der, og vi førte 4-5-0. Rigtigt dog! Ja, men det skal vi også senere. Ej, vi førte 4-5-0, og altså, vi ville have det overstået og give publikum en god oplevelse, og det tror jeg, de fik i dag. Den her sæson, som den har udformet sig, jeg må sige specielt den sidste måned, hvor flot vi er kommet tilbage og vundet pokalturneringen og spillet godt fodbold, vundet nogle store sejre. Så i dag, det hele var tilrettelagt. Vi kunne vinde mesterskabet på hjemmebane i tredje sidste runde. Og så går vi ud og vinder ikke 2-1 eller 3-1 og hiver den der. Vi vinder 7-0. Og det er jo... Altså, skal man påstå, at der ikke går inflation i ordene, men altså endnu en historisk sejr, må man sige, ikke? Husker tilbage på det. Da Brøndby vandt i 2005 ved at vinde 7-0 over herfølge, det er jo... fantastisk. Ja, det er selvfølgelig helt vildt. Altså, det er klart, det er ikke, altså, vi er utroligt opsat på den her kamp. Nu har der været en lang pause, men vi skulle sætte det på plads på hjemmebane, og så det kunne blive en fest, og vi alle sammen kunne fejre det herhjemme i Brøndby. Så at vinde 7-0, det var nok ikke nogen, der havde drømt om, men sådan udviklede sig godt nok. Det var en målfest, der var guld værd. Og så var 7-0-triumfen endda den største sejr i klubbens 40-årige historie. De blågule må stadig have haft ondt i håret oven på en mesterlig mesterskabsfest. Kun æren var der at spille for i Aarhus, og derfor gav Laudrup og Faxe spilletid til talenter og reserver. Thomas Hansen, Kasper Lorentzen, Nicky Simling og Henrik Killentoft fik dermed lov til at optræde i den nye mesterskabstrøje. Elmander kan nå den. Det kan han godt. Og så er der frit løb mod mål. Han har endda Thomas Kallenberg med. Og så skal den lige på kanten på siden, og der kommer den der, og så er Brøndby kommet foran 1-0. Shane Sheriff satte sig alt for vildt i tacklingen, som man aldrig kommer frem til. Og en mand, der med overblikket, Kallenberg med bowlingstødet. Bihors over med Amslonsen. Der sendes med, råber på den. Forsøger selv. Elmander. Elmander stadigvæk, Elmander. Og så tilbage i skrot der, Kallenberg igen, kæmpe mulighed, som Johnny Hansen redder inde på målstregen. Og der var de altså heldige af AGF, fordi de kom bagud med 2-0. Jeg må sige, at Steffen Rasmussen har holdt AGF ind i kampen, en enkelt scoring, og så er de jo helt med igen. Men på det seneste har der ikke lige været spil til det. Måske her, Mads Frost tilbage, Christian George, kæmpe mulighed, han rammer den overhovedet ikke. Det er ikke godt nok, den skal ind, den skal i hvert fald rammes. Arrieta. Og så er han ude. Han er ikke høj nok. Ingenting. Og så får han spidsvinkel. Mads Frost har været dejlig optimistisk, efter han er kommet ind. Mikkel Simling. God bold over mod Absalonsen. Ruben Bakker er med ind foran. Absalonsen ind og måske afslutte selv med højrebenet. Og så overlister han så Steffen Rasmussen, der ellers har leveret mirakler. Det ser han så ikke alt for heldig ud. Jeg tror, den hopper lidt skidt. Men i hvert fald målmand, eller målscorer,
Johan Absalonsen. Det var en gylden mulighed, vi havde i dag for at se nogle af de spillere, som ikke har spillet så meget, og også nogle af de unge spillere, som vi gerne ville have haft mere plads til her i løbet af foråret, men grundet den situation, specielt i starten, vi var igennem, ikke rigtig havde plads til. En Absalonsen, en Lorentzen, en Thomas Hansen, en Nicky Simling, som kommer ind. Og jeg synes, at jeg fik rigtig mange positive svar i dag, fordi det var trods alt en turneringskamp, vi spillede. Supporterne strømmede naturligvis til sæsonens sidste 90 minutter. Over 300.000 tilskuere har dermed besøgt Vilfort Park i SAS-liga-sæsonen, og det er en ny rekord for Brøndby. Et fyldt stadion hyldede før kampen Morten Wihorst for hans gloværdige karriere, men Viggo var ikke den eneste, der lod sig hylde den 19. juni 2005. Skovbo ind i feltet, nu kommer Ritter også. Det er Skovbo! Centimeter forbi Kim Christensens mål. Og så går det hurtigt den modsatte vej. En mand, der er gået. Kommer her. Og tvunget til at skyde herfra. Og han er nummer 8. Carlsen ind mod Tommy Olsen. Og han går rent. Mads Jørgensen er stukket. Godt set af Elmander. Og det er også godt sparket af Mads Jørgensen. Og 1-0 Brøndby. Lad I mærke til, hvor hurtigt det gik. Der gik ikke 20 sekunder. Fra Nordsjælland var tæt på en afslutning til Mads Jørgensen. Afsluttet i den modsatte ende. Elmander og Mads Jørgensen kommer i fuld fart herover. Og fornem afslutning. 1-0 Brøndby. Absolut også i orden. Tove med skift over mod Sennels. Det til Kallenberg. Og så kommer Ritter bagfra. Og Martin Ritter til 2-0. Og så er der den for Ulelands igen. Det er der hver gang Ritter scorer. Martin! Kommer hans flade og yderligt placerede skud. Godt holdt med. Og 2-0. Kallenberg. Alene med Kim Christensen. Fantastisk. Ja, det er en fantastisk redning. En af dem, der har været med til at vinde mesterskabet. 5 gange for Brøndby. Kim Daugaard kommer på banen, og så taster en rørende og fortjent afsked med Viggo, som de kalder ham, Morten Wihorst. Hans 93. støvende kamp på Brøndby, og hans sidste. Mander til Skovbo, alene med Kim Christensen. Ja, det var Brøndbys store problem på et tidspunkt. Da FC København kom nærmere og nærmere, det var altså, at de her 100% chancer ikke blev udnyttet. Den der, den skal være der. Men det var den ikke. Stadig 2-0. Nu er det Mads Jørgensen. Og så er der Kamper. Kallenberg venstre. Skovbo på plads derinde, Mads Jørgensen. Og det er Skovbo! Han har haft masser af chancer i dag. En meget blandet sæson, må man sige, for Morten Skovbo. Sejren over FC Nordsjælland satte et suverænt punktum for en forrygende sæson. De sidste 4 hjemmekampe endte med en målscore på hele 18-0. Kasper Ankergren holdt endnu en gang buret rent for Brøndby. Det skete 18 gange i sæsonen, og det er en ny rekord i Superligaen. Johan Elmander blev af trænerne kåret som forårets profil, med Daniel Agger lige i hælene. Stjerner var der nok af. Fremover må de blågule bære 2 stjerner på trøjen, en for hvert 5. vundne mesterskab. Men de
haft sådan en uge til ligesom at vende sig til, at vi vandt mesterskabet i år, så det har været fantastisk. Men jeg synes, vi afslutter flot i dag og får også en sejr den sidste kamp. Det var lidt vigtigt for os. Kan vi holde på alle sammen, ikke? Og fortsætte det spil, vi gør, ikke? Så er det klart, så kan vi da sagtens komme op, der ligner tre mesterskaber i træk. FCK har i to meget, meget tætte sæsoner vundet to mesterskaber. Og det var ikke til at bære, slet ikke for vores fans, hvis jeg skulle se tredje gang. Den her sæson her, den har været sådan rimelig hård, sådan rent følelsesmæssigt. Jeg tænker meget på strækken, og vi røg tidligt ud af Europacupen, og man altså, kom godt igen i efteråret. Og i foråret i starten havde vi så også vores problemer med, altså. Nu står vi her og vundet begge dele, så det er stort. Jeg var ikke i tvivl om, at vi nok skulle klare den, fordi at vi spillede faktisk godt, vi skabte chancerne, og vi spillede faktisk udmærket i forhold til for eksempel sidste forår, hvor jeg synes, vi kom rigtig skidt i gang, og derfor var det kun et spørgsmål om tid. Brøndby endte med kun at sætte 4 point til i foråret. Al snak om målkrise forstummede, og Brøndby blev sammen med OB og Esbjerg det mest scorende hold i sæsonen. 61 scoringer plus 9 i pokalen. Her kommer 70 kasser, der førte nye stjerner med sig. Expectations.